Vi kommer på ideen, fordi at jeg har faktisk købt mig en elbil, som jeg er meget, meget stolt af. Og jeg vælger så på et tidspunkt at køre den til Hadsund, hvor jeg har noget familie, som jeg gerne vil vise den til. Og jamen, det er jo med den slags. Når jeg har fået noget nyt, så kører det altid til Jylland. Ja, det gør Frank altid. Om det er så et par bukser eller en fladskærm, så skal han altså lige forbi Hadsund og få det godkendt. Og det gør du også med den her nye bil. Ja. De var ikke så begejstrede, som jeg troede, de ville være. Og det undrer mig lidt. Og det var også en stor skuffelse, fordi det havde taget mig lang tid for bilen over. Ikke? Det var flere opladninger, og jeg har også sådan en kabeltrummel bag bilen. Så det har været en helvedes tur. Så kommer jeg så til at snakke med familien, og så er det jo, det går op for mig, at der selvfølgelig har været et stort elbilseventyr i Hadsund i 80'erne. Faktisk har der været flere, og der har også været et i Randers. Så det er jo sådan, at folk i det område jo faktisk har en eller anden form for elbilstraume. De har drømt stort om elbiler en gang før, og brændt nallerne. Så jeg rev op i gamle sår. Og det snakker jeg lidt med Kasper om. Og der siger jeg med det samme, den film må ikke laves. Det er simpelthen for groft. Og hvor synd for de mennesker. Men vi begynder også at tænke på, jamen egentlig var det jo faktisk det var faktisk meget ærgerligt, at den bil ramte ind i barrieren på cykelbanen der i Forum i 1983 og kørte galt. For tænk nu hvis, at det var lykkedes. Så kunne Danmark i dag jo have været en bilproducerende nation måske. Måske havde vi haft en Dan Tesla i vore dage. Ja. Det havde da været fantastisk. Så det var jo en frygtelig ærgerlig ting, at den kørte galt. Det var jo måske vores chance for ligesom at komme på verdenskortet med en bil. Og det er jo det, vores film handler om. Det er en sjov film, men den handler sandelig også om, at var det lykkedes for de her mennesker dengang, så har det set helt anderledes ud i dag. Og selvfølgelig skal vi grine af det, der skete i Forum, for det er så fandme sjovt ud. Ja. Men vi skal også lige huske at være lidt stolte af, at der er danskere, der går i gang med sådan et vildt eventyr, og som på mange måder bare var foran deres tid. Det er en hyldest faktisk til fantasterne. Ja. Det siger jo lidt om Thor Barsø, som er en mand, stadigvæk store armbevægelser, der er højt til loftet. Han drømmer stort, og det kan selvfølgelig godt ind imellem virkelig tosset eller provokerende næsten, men igen, vi har brug for mennesker, der tør tænke ud af boksen. Det er jo det, der gør det hele livet meget mere spændende for os alle sammen, der kigger på det, og også det, der bringer os videre ind i fremtiden. Så man kan sige, vi har mødt Ture, vi tog op og besøgte ham, og han er en ældre herre nu, men han har stadigvæk store armbevægelser. Han har påfugle i haven. Altså, påfugle. Ja, jeg var meget imponeret. Jeg skal også have påfugle nu. Så sker der det, efter vi drukket kaffe med ham, at vi kommer ud i gården, og så er der en af de her gigapåfugle, der er kravlet op på taget af vores udlandingsbil. Vi jo begge synes, at det er da sjovt og charmerende. Så de skal fotograferes. Så går påfuglen i en form for påfuglepanik, og altså skamridser taget på den her udlandingsbil, altså smadrer lakken. Hvorefter vi jo, altså brødbetynget, må køre tilbage til Hertz i Aalborg Lufthavn og aflevere bilen. Gudskelov, vi har tegnet en påfugleforsikring. Så kloge er vi der. Så filmen handler jo lidt om, altså, at den jantelov, som jo stadigvæk eksisterer, den er lidt på vej væk, og det er meget godt. Det er meget godt, at vi giver plads til drømmene, og det er meget godt, at vi giver plads til fejlene, og det er også godt, at vi giver plads til succeserne. Ja, et land er jo ikke større end sin drømme.